Filmer du nu? Ja. Perfekt, perfekt. Prøv at se. Vi filmer, vi laver en lille tutorial på den her nummer. Taylor Swift, Never Give Up. Grow Up. Grow Up. Det var også godt. Ah, okay. Never Give Up er bedre. Never Grow Up var også godt. Der er så nogle akkorder. Det lyder sådan der, cirka. Okay? Ja. Det der man er vigtigt at huske her, det er, gitaren må ikke være sådan her, fordi så er det svært at flytte den finger, som spiller bas. Så får man altså overanstrengt scenerne her. Så gitaren skal være så høj som muligt her. Så der er en blød overgang her, okay? Så flytter fingeren. Flytter positionen. Flytter fingeren. Det er så venstre hånd. Højre hånd, der er det vigtigt at huske, at fingrene er placeret med et sådan vinkel på 45 grader. Alle sammen. Sådan der. Cirka. Ikke også? Ja. Så tommelfinger spiller på 5. og 6. streng, og alle de andre fingre, de spiller på 4. streng. 4. finger på 1. 3. finger på 2. 2. finger på 3. 1. finger på 4. Så 1. 4. strenge dækket af 4 finger. Okay? Mm. Jeg kigger lige igen en gang til, hvordan jeg laver den der fingerpicking her. Okay? Mm. Skal jeg bare?